Velkommen til endnu en dart-video, hvor jeg simpelthen i dag vil teste Heavy Metal Riding pilen. Det bliver lidt spændende, for dem her de vejer 32 gram, hvor alle mine Aspen og min Peter Wright pile, de vejer 23 og 24 gram. Så det bliver spændende at se, om de her Heavy Metal Riding pile, de er pengene værd. Gav 300 kroner for den brugt, kostede 400-500 kroner på Dartshop og på Dartshop og alt det der, så lad os se, om de pengene er værd. Lad os komme i gang. Så har vi simpelthen fået dem testet, og jeg vil simpelthen sige, at de er pengene værd, fordi grippet, det er godt, men man skal lige lære, når man starter med at kaste med dem, at de er så tunge. For 32 gram, det er jo meget til, når man er vant til at kaste med 23 grams. Så de er pengene værd, synes jeg. Du kan snildt gå ud og give 400-500 kroner for dem her, fordi de er virkelig gode. Og grippet er godt, de flyver godt, de flyver sådan meget lige, når man sådan får lært dem at kende. Det gjorde jeg ikke, for jeg er dårlig til det. Men de flyver godt, de har et godt grip, så 1-10, så er faktisk i dem her 8,5. De er pengene værd, dem her. Så dem kan I se, at jeg sagtens gå ud og købe. Vi ses i min næste video. Hej hej.